Og nu på telefonen har jeg fået fat i Mø. Velkommen til, Mø. Tusind tak skal du have. Og tillykke med din nye single, Nights With You. Jamen, tak skal du have. Er det en spændende dag? Jamen, det er det. Det er altid sådan, alle dagene op til og rundt om en single release, så er jeg altid sådan helt befippet, sådan fordi, at, du ved, man er spændt og nervøs, og alt er bare sådan, Så ja. Jeg tænker, vi kommer tilbage til den lidt senere i snakken her. Ja. Men kan du ikke lige prøve at give os lidt et indblik i, hvordan at en dag ser ud lige nu i Møland? Hvad sker der? Jamen lige nu, sådan en dag som i dag, hvor der er en ny sang ud, så er det bare sådan, altså lige nu der er jeg i London, og så har jeg bare været rundt på forskellige radiostationer og Spotify og sådan nogle ting, og bare lige tjekke ind hos de forskellige folk, og så interviews, og selvfølgelig så man bare ud og lige promote og lige sige, så nu er der en ny sang, og sådan er det. Er der mulighed for at lave nogle dagligdags ting, når det er, man lever, som du gør lige i øjeblikket? Ja, men altså de sidste faktisk nærmest 5 år har jeg jo bare haft rigtig travlt hele tiden. Men det er jo noget, jeg elsker at gøre, så det er jo bare pisse fedt. Men altså, jo, don't get me wrong, altså nogle gange så sætter jeg mig der lige og ser Netflix, og de chiller lidt. Men jeg kan også godt lide tempoet, det skulle bare fedt det hele faktisk. Du bliver sikkert spurgt om de mest mærkelige ting lige nu, men jeg så en situation forleden dag i et interview, hvor det var, at du var med på en amerikansk radiostation. Nogle gange bliver man så spurgt om noget mærkeligt, eller noget, som du synes har været virkelig akavet. Ja, jeg tror, hvis det er det interview, du refererer til, som jeg tror, det er, så ja, der var jeg totalt. Hvis det var det der, hvor hun spurgte mig ind til det der med Don't Leave-videoen, var det ikke det? Det var det nemlig. Det var blevet Facebook. Jeg var sådan helt, oh my god. Det er så mærkeligt. Jeg har aldrig blevet spurgt om sådan noget før, så jeg var sådan helt, hvad mener du? Nej, altså, jo, eller nej, hvad? Jeg var sådan helt befippet. Kan du ikke lige prøve at sætte os ind i det? Altså, du bliver spurgt ind til en kyssesituation i en video, ikke? Og det her bliver altså streamet ud til millioner af mennesker på Facebook live. Men jeg var, det var noget andet. Det var sgu noget andet. Jeg kunne i hvert fald se, at det var svært for dig lige at reagere i den der situation der. Jamen, det var der, men det er også fordi normalt, eller sådan, du ved, altså, normalt så bliver jeg ikke spurgt om sådan noget med, okay, hvem dater du, og hvem synes du er lækker, og hvad for noget tøj har du på, og sådan, så det var så vildt mærkeligt lige at blive sådan, jeg konfronteret med det var sådan, Men altså, så prøvede man det, og du ved, som du kunne se, altså, jeg synes egentlig, det var meget sjovt, men det var bare underligt, jeg ved ikke, hvordan jeg skulle reagere. Men jeg tænker lidt over, når det er, man går ind til sådan et interview, der når man overhovedet at indse, at der er så mange mennesker, der kommer til at høre, eller se, hvad det er, man har gang i inden. Overhovedet ikke. Og det jeg altid har det med sådan nogle ting, fordi nogle gange kan man jo netop blive taget med surprise, så fuck, okay, nu spørger hun om det her. Men altså, så det eneste, man kan gøre, det er jo bare ligesom at være sig selv i det. Og så ligesom sige, wow, det er nok mærkeligt for mig at blive spurgt om, jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal forholde mig til det, men sådan synes jeg, det bedste det er altså bare en ærlig reaktion. Så tænker jeg sådan ude i verden, hvad er det så mest, du bliver spurgt ind til? Jeg tror overordnet, så det faktisk helt ærligt, det er sgu nok sådan noget som, hvordan siger man dit navn. Så det bliver jeg faktisk spurgt om. Stadigvæk? Jamen, det gør jeg faktisk ikke engang løgn, men altså, det er sgu fint nok. Jeg kan også godt forstå det. Altså, folk famler jo simpelthen med det her danske navn, altså, så det er klart nok. Men det bliver jeg spurgt meget ind til, så selvfølgelig også spørger folk altid, hvordan var det her faktisk med Justin Bieber? Og det kan jeg sgu også godt forstå, at de spørger mig, altså, så det er totalt legit. Jeg synes altså, det virker lidt som om, at de her amerikanere her, de gerne vil snage lidt. Altså, at de udfordrer dig lidt, når det er, at du kommer ind i de her interviews her. Jamen, det er rigtig nok, men måske har jeg meget godt af det, altså, fordi så må man jo lære ligesom at koge med det sådan. Men Mø, så er det jo heldigt, at jeg skal udfordre dig nu her. Jeg har 5 spørgsmål til dig, okay. Som jeg kan forestille mig er svære at svare på, eller som nogle af de værste spørgsmål, man kan få, ikke? Nej, okay. Yes. Men så kan vi enten gøre det altså, sådan en gang for alle, og ellers så kan du vælge at lave politikerudgaven og svare udenom, ikke? Okay, jeg vil lige sige, altså, det er spørgsmål, som jeg tror, vi alle sammen synes er svære at svare på, også selvom man ikke er popstjerne, ikke? Og især godt, hvis det er man... og så kan man ligesom så tænke lidt her, hvorfor er det, at folk de er så nysgerrige, eller hvad fanden er det egentlig, det rager folk, ikke? Hvis det er det, de bliver spurgt om det her. Men der er 5 spørgsmål. Er du klar på, at vi tager dem fra toppen af, eller hvad? Jeg er simpelthen klar. Jeg er klar. Nummer 1. Hvem er den mest irriterende popstjerne, du har mødt? Jamen, altså... Der er jo rigtig mange popstjerner. Vi er jo alle sammen nogle ekscentriske typer, så jeg vil ikke sige, at der er nogen, der er mere irriterende end andre. Alle er jo søde og dejlige. Politikersvar nummer 1. Jeg ser lige, hvor mange du prøver på det.
Spørgsmål nummer 2. Altså. Hvornår var du sidst bange for noget, og hvad var du bange for? Jeg er faktisk... okay, men det lyder lidt... Men altså, jeg er faktisk sådan rimelig bange for mørke stadigvæk. Jeg har altid været bange for mørke, og nogle gange så kan jeg godt stadigvæk blive sådan bange for spøgelser og mørke og sådan noget. Det bliver faktisk ret tit, vil jeg sige. For spøgelser? Det er okay. Det er jeg klar på, eller du ved, det er åben omkring. Jeg er bange for spøgelser, ja. Det er fedt, du er åben omkring at være bange for spøgelser. Det kan jeg godt lide. Ja. Nummer 3. Det var ikke et politikersvar. Ja. Når der man følger Møs liv på Instagram eller andre sociale medier, er det så det ægte menneske, man ser der, eller er det en opstillet verden? Faktisk, altså, jeg kan selvfølgelig ikke tale for andre, men for mig, der er det faktisk altså, rigtig meget mig selv, der ligesom er inde over det hele tiden. Det er nogle gange, at der er nogle ting, hvor man ligesom forbereder en post, fordi at jeg ved, at jeg har travlt, men jeg er altid inde over alle ligesom, billeder, der kommer op, og alt, hvad der bliver skrevet ud. Fordi jeg synes, det er meget vigtigt, at man er sig selv i det. Og fordi fans og folk, der følger en, kan godt mærke, hvis det ikke er en selv. Jeg synes, det er sindssygt vigtigt, at man ligesom har hvad kan man sige, at man har hands-on på det. Jeg så, der var en af Christoffers fans en dag, som der skrev til ham, har du altid en tjener med til at tage billeder af dig? En tjener? Wow. Nej, man får bare folk omkring sig til at lige hjælpe med at tage et billede en gang. Men jeg har ikke sådan en fotograf med mig on the road, selvom det kunne være fedt nogle gange. Spørgsmål nummer 4. Hvem har været dit største crush ever? Og her der kan det godt være lidt svært, om man skal svare sin nuværende kæreste, eller man kan tillade sig at svare en ekskæreste, ikke? Ja, men så tror jeg faktisk, at det er sådan her. Okay, så jeg har været forelsket 4 gange i mit liv. Og det er klart, første gang jeg var forelsket, da jeg var 17. Så det føles jo meget voldsomt, når man er så ung, og det er første gang. Men derfor vil jeg ikke sige, det nødvendigvis var den. Altså, jeg ved ikke, om man på papiret kan sige, det var det største crush. Jeg tror da egentlig, at det er min nuværende kæreste, der er det. Men du ved, altså vi kender det jo alle sammen. Ens første store kærlighed, det er jo også den, der gør mest ondt. Der har kun været et politikersvar indtil videre. Det kan jeg godt lide. Men Karen, Mø, nu kommer vi til det aller sidste spørgsmål her, ikke? Oh nej, okay. Er du spændt? Jeg er mentally prepared, ja. Spørgsmål nummer 5. Ja. Mø, hvilken sang har du tjent flest penge på, og hvordan får en popstjerne løn? Så må jeg faktisk sige her, at okay, det tror du garanteret ikke på, men jeg vil helst ikke gå for meget op i den slags, fordi jeg tror, jeg er bange for, at det kan lige pludselig begynde at fylde mere end musikken og kreativiteten og de ting, man ligesom gør. Eller sådan, altså jeg ved godt, at du sikkert vil tage det her som et politikersvar, men jeg synes det er meget, altså jeg har aldrig været god til sådan noget, og jeg gider ikke bekymre mig for meget om det. Fordi så, igen, jeg tror, så kan man hurtigt komme til at blive for optaget af de forkerte ting. Du kan godt høre, der bliver meget stille her, ikke? Ja, men altså, ja, det ved jeg godt. Men det er altså mit svar. Politikersvar nummer 2. Ja, men det er kun 2. Det er størstedelen. Jeg vil faktisk sige, at du har klaret det super godt i den her Mø. Det må jeg lige give dig, altså. Det er jeg glad for. Ja. Nights With You er en single, som handler om venskaber. Hvordan får du manøvreret rundt lidt i øjeblikket i alle de her nye bekendtskaber, du får? Og kan du hurtigt mærke, om det er en ven eller en bekendt med det samme? Altså jeg tror, fordi Nights With You, den er faktisk meget specifikt faktisk skrevet til min barndomsven. Faktisk min ældste veninde. Og det er klart, altså man kan jo godt, selvfølgelig man godt kende forskel på det, når man får en ny ven, hvor det hele er sådan lidt nyt, og man skal jo altid lige, hvad kan man sige, ja, eller sådan, hvad kan man sige, lade hinanden at kende, altså det tager noget tid, og jeg er meget typen, altså jeg har rigtig mange af mine rigtig gamle venner, dem er jeg stadigvæk meget, meget tæt på, for jeg synes, det er meget vigtigt, især også lige nu med ens liv, hvor alle de her ting sker, så det er vigtigt at have nogen i ens liv, der virkelig kender en godt, og som kender en før alt der er sket. Men jeg møder også tit folk sådan on the road, som jeg bliver sådan rigtig gode venner med, men det er selvfølgelig klart, at man har jo ikke den samme tid til at ligesom pleje et nyt venskab, lige så meget som man havde dengang man var teenager for eksempel. Du lyder i hvert fald som en rigtig god ven, Mø, det må jeg sige. Hvordan sørger du så for at bibeholde de her tætte venner her, som du har haft hele livet? Jamen faktisk, det er sjovt, du siger det, fordi faktisk i sidste uge, jeg har lige været på sådan en ugeserie med mine 5 gamle bedste veninder fra 10. klasse på Mallorca. Og hvor vi virkelig havde tid til lige at hænge ud og være sammen og få catchet op på alle fronter. Så det var virkelig, virkelig, virkelig fedt. Hvis du nu så bare skal lave sådan en rigtig god Karen-dag, ikke? Eller en Mø-dag, hvad skal den så stå på dagen? Hvordan ser den ud for dig? Altså, er det en fridag, vi snakker om, eller er det en arbejdsdag?
Det er helt op til dig. Hvad er den bedste måde for Karen at leve en helt almindelig dag, hvis man lige skal trække sig lidt væk fra det hele, alt hvad der sker? Men det er nemlig det, for jeg tror lidt, som vi også snakkede om til at starte med, egentlig så kan jeg jo godt lide, at du ved, altså jeg elsker jo arbejde, jeg elsker mit arbejde, jeg føler mig så heldig, altså. Så egentlig kan jeg godt lide det perfekte, det er det der med, hvis man har en arbejdsdag, hvor man skal, du ved, lave et par ting, der har noget at gøre med, hvad kan man sige, sin karriere, men så også om aftenen hænger ud med nogle af sine gamle venner. Det synes jeg, det er det perfekte. Sådan at være i studiet, for eksempel, og måske lige ud og lave et par interviews, og så om aftenen ud med sine venner. Det er godt, det kan jeg godt lide. Og så komme lidt tidligt i seng, ikke alt for sent. Og så kan man ikke noget dagen efter. det virker lidt som om, at alt det jo handler om musik lige nu, og det er jo meget positivt. Kan du overhovedet forestille dig at lave noget andet på et tidspunkt? Eller noget, du drømmer om? Altså, drømmer man om at lave andre ting end det? Altså, det gør jeg ikke lige nu. Men altså, man ved selvfølgelig aldrig. Men jeg tror, jeg har altid været så besat af den der drøm og alt det der. Altså, jeg har altid lavet musik. Så siden jeg var 7 år, har jeg lavet musik og været, igen betaget af drømmen om at være musiker og leve som musiker. Og det er bare stadigvæk. Jeg har det stadigvæk som 7-årig Karen. Så nej, lige nu har jeg ikke nogen drøm om at lave noget andet. Nights With You er jo lavet i samarbejde med nogle andre seje typer. Er det sådan rockstars inden for branchen, eller hvad er det for nogle typer, du har lavet det med? Jamen det kan godt være, man kalder dem det. Altså, det er jo, men det fede er jo, jeg synes faktisk, det fedeste, det er jo bare det der med, altså hvis det er nogle folk, man kan godt med. Og, altså Cashmere Cat og Benny Blanco, som blandt andet har været med til at lave sangen, det er nogle drenge, som jeg virkelig bare sådan kommer rigtig godt ud af det med, og som jeg synes er mega nice og sjove. Så ja, men jo, det kan da godt være. De er da sikkert egentlig nok lidt nogle rockstars inden for musikproduktion. Eller hvad man vil kalde det. Men jeg synes bare, de er fede at hænge ud med. Og I har fået lavet et rigtig, rigtig fedt track. Stort tillykke med det, Mø. Og tak, fordi du lige havde tid til at snakke med mig. Jamen, selvfølgelig. Showet på The Voice. The Voice.